Mit navn er Tardik, og jeg er sammen med Kilroy og Soundmate taget til Tanzania med hele mit hold. Hvem der ser i Dar es Salaam, de får lov til at være med bag alt, så I skal jo se det hele. Op- og nedtur. Det er derovre, vi kommer til at komme ind. Smukke Dar es Salaam. Vi er helt inde i centrum. See any shady shit? Stay away. This is the city, bro. Yeah, it's not like Zanzibar. It's also beautiful, but it's gritty. So Beautiful. Yeah, very beautiful. Here's about being a unit and being smart about being a unit. That's the way it's gonna be. We gotta be smart about everything, bro. Vi fik udrettet mange gode ting på øen. Nu skal vi hjem med vores bagage. Klar. Rasta man, mambo vipi. Hold det fest, hva'? Så vi er ankommet til vores rappervilla. Dar es Salaam, we're here. Me and my boys. TZ, X, DK. To the pool. To the house. Ja, der er træningscenter. Så er vi ankommet til et af de sygeste huse, jeg længere har set. Nu har vi fået aftensmad leveret. Drengene har ved poolen. Vi er i gang med at sætte lydstudie op. Det var også, skal vi fejre Big Mac, som er freestyle lige med. I dag er det Big Macs fødselsdag. Dejlig chokolade. I aften er vi inviteret til en kæmpe fest inde i Warehouse, kæmpe koncert, men der er udsolgt, så missionen er at komme ind. Der er udsolgt, men vi kommer alligevel ind. Forrige gang vi var her, der var vi på scenen. Det kommer vi også igen. Jamen, man kan da ikke blive træt af at stå op her, hva'? It's a holiday. Why can't I celebrate? Life is every day. Ain't no problem, man. You're gonna scare it to my face, man. I'll be there in like 20 minutes. Oh, you'll be here, yeah? In 30? Alright, boss. Then see you in a bit, yeah? Alright, bless. Good, bro. We're back in there, huh? We're in there now. Stomp your feet video shoot. Nu er det bare det her skud, der mangler, og et skud med mig, og så done. Jeg ved ikke, om jeg har en fuldstændig vanvittig god nyhed. Men jeg kan se, at jeg har lavet en kæmpe fejl i vores budget her. Så tror jeg, at vi har ret mange penge tilbage. You're just gonna spawn in a documentary? Oh man, you know Tell how him. it goes, bro. I'm in the way walk Pundi, Quake in the building. Beautiful friend AJ just prepared us amazing lunch right here. Got that biryani. I just pulled up from Zanzibar. A little later than the rest, you know, but we still made it nonetheless. Stadig i live, man. More alive than ever, som man nu siger, ikke? Som man siger. Hvad skal der ske i dag? Første dag på Songwriter-campen. Glæder mig. Vi laver noget fed musik. I dag er det jo med Itara, som vi også havde med sidste gang, vi var på Songwriter-campen. Glæder mig. I shine more body nice and slow. I got it move body nice and slow. Me when I look in the eyes, I know. Me when I look in the eyes, I know. Nu kan jeg prøve at vise jer, hvordan det lokale marked ser. Der er fuld kaos herinde. Så er vi sgu landet på markedet. Nu går vi sgu en tur. Det er kaos, men det er eddermame også fedt. Det er sgu langt væk fra strøget, som vi kender derhjemme. Nu skal vi prøve at finde noget mad, noget lokalt, noget street food. So Jim, what is it? Jackfruit. Jackfruit, okay. So how much are we giving him? 1,000. 1,000 like this? Cup. Det tusind svarer cirka til, hvad er det, 3 kroner? Det smager der nu. Amazing. Så imens de andre sidder i studiet, så prøver jeg skulle vi lige explore. Prøv at se der baggrunden. Der er sgu nogen, der arbejder hårdt. Kariako. It's the biggest local market here.
like wholesale. A Legoman, because here we can get things for cheap, different things like electronics, Okay. you know, clothes. With shima. Chicken, beef, goat, fish soup. This one. Jeg sidder her med vores lokale manager, Jim Jock. Og han har taget mig med på tur. So Jim, what are we getting today? So we have like, this is called ugari. This is like fish. We have Fish. Like, veggie. And some chapati and some chicken with rice. That's a dinner for us. This is how you do it. Do this. Put like an fish in there. Like third. Øj, så fik vi lige at betale regningen. Alt det her, det blev kun 28.500. Det svarer til cirka 90 kroner. Artister har aflyst på os i dag. Så vi skal til at lave en plan B. Jeg har 2 dage tilbage. Nogle gange så kommer der lige nogle bump på vejen, men så må vi jo finde ud af, hvad vi kan gøre for, at der lige sker nogle ting. Og hver lille bevægelse er en del af en større bevægelse. December plejer at være hotspot, og plejer at være fuld poppen 24/7. Men fordi at der har været tunge elections i Tanzania, så er der ikke lige så meget motion. Altså sidst vi var afsted, der alle artisterne var ude hele tiden. Og vi var ude med dem. Det vidste vi godt, at vi tog afsted. Det vidste vi godt, at det var en mulighed. Så har vi så stadig formået at lave en masse ting. Må man sige. Jeg ved ikke, om du har set Prime Disco? Nej. Vi har lige fået Nemoland. Sundhedskoncert. Sådan. Det ved godt, hvad vi gjorde. Vi har fået Nemoland. Kæmpe goal, mand. Fuck, du er skatter, bro. Jeg ved det godt. Der er lige solgt Pokémon for over 12.000, bro. Slap lige af Pokémon-minister, mand. Hvor man skejser dansen. Hallo, cool. Skal du have noget fedt? Ja. Jeg er ikke så blevet omskåret. Nej, ikke endnu. Kommer. Vi har fået Nemoland, bror. Nej! Selvfølgelig er I det, mand. Fucking på tide, det der. Selvfølgelig har du fået Nemoland, mand. Okay, my name is Ansbaisa Kefa Chaji. Leo niko na my brother Tarki. Choka mimi Clemens Mandambo. This guy, craziest dancer in the city, bro. Kom lige ned, skud video. Kom med det til at se. Vi står her nu. Jim har lavet samarbejde med det her. Mashia Lux. Kæmpe skud til ham. Du ved, prøver at skabe et samarbejde med nogle af de største brands i Tanzania. De har blandt andet Hugo Boss. Så vi er ude i det lokale marked og skal til at skyde endnu en scene til Stumpy Feet. Vi ville gerne have noget, der var lokalt og ikke så posh og exclusive. Er du klar? Jeg er klar. Ja, det er noget, jeg savner virkelig meget. Det er grillet majs. Sammen. Den anden har kostet 800 shilling, 2 kroner. Hey Chickadee, hvordan er det at være ude og mærke en lokalområde? Det er dejligt. Prøv at se her, nogle dejlige lækkerier, som får Så godt ud. Det er jo det, der er fede ved det, når man vandrer rundt på gaden her. Det er det. Lige se her. Bum. Det vi ser her, det er onkel, han laver food til os på gaden. Her der er synen, og du vælger, hvad du vil have. Vi lige købt en calamari, som vi skåret ud nu, og så skal vi spise den med chilisaucen her. Det her det er sådan en god traditionel måde at spise på. Det her det er min yndlingsmåde at spise på, low-key. Der er et eller andet over det, jeg ved ikke. Det her det er min gaffel, det står med en tandstik. So, what do you say, Fundi? For 2,000, get you some pilau. We got the sauce over there, some bean sauce. You got the sauce with the meat, and you got the spinach. Det bliver 35 kroner. Jamen altså. Ja, men han er ikke færdig, fordi der er sovs. Fortæl lige om den religiøse situation her. Den religiøse situation er virkelig fed, fordi den er meget anderledes, end hvad den er i Danmark. Jeg kan
lagt mærke til, at alle har slukket deres musik, og folk det går stille og roligt. Ja, der bliver kaldt ind til bøn nu her. Tanzania er delt op sådan, så halvdelen er kristne og halvdelen er muslimer. Men der er ikke nogen sådan religionskrig over det. Der er ikke nogen, der prøver at være bedre end andre. Der er ikke nogen, der skal bestemme over, hvordan der var ledes. Hernede, der lever alle i fuld harmoni. Det vil sige, når landet er delt op halv-halv, kunne man godt forestille sig, at der vil ske ting. Men lige i den her situation, der er ikke sket noget som helst. Tværtimod lever i harmoni. Det vil sige, de kristne, de er med under ramadanen. De tager heller ikke ud og tager ud og drikker og tager i byen. Og muslimerne, de er også med til jul. Lige så vel som de kristne er med til Eid. Det er en kæmpe ting. Nu er vi ankommet til Dar es Salaam. Og udover at vi bor i en rappervilla, så har jeg stadig vist drengene gaden. Masser af uforudsete hændelser, som var svære at navigere i, men tvang os til at være omstillingsparat. Det blev tema for resten af turen. Her fik vi også et reality check i forhold til situationen i landet, og om hvordan vi måtte bevæge os på trods af det. Vi har filmet de sidste klip til musikvideoen, afholdt songwriter camps, været til koncerter, delt scenen med vores venner og mærket vibrationerne i Dar es Salaams byliv. Lad os se, hvad resten af turen bringer med sig. Men den tager vi i næste afsnit.